Og hvad bliver det næste? En løve eller sådan noget her? Hej. Vi kommer fra Københavns Politi. Vi har fundet en stjålet bil heroppe i skoven, og den har været blevet brugt til bankrøveri. Se om de her skulle være nogen personer, som har set i området her. Der er som Rashid og Amin. Og de er altså yderst ekstremt farlige. De bærer muligvis våben. Vi skal selvfølgelig gøre dig opmærksom på, at det er jo strafbart at holde mistænkt skjult. Ja, men du husker det, det kunne jeg aldrig finde på noget fremmede. Så er der kaffe. Det er vist lige det, du trænger til, hva'? Jeg hedder altså Lisbeth. Lisbeth? Ja. Nå, så er det et flot navn. Jeg hedder Amin. Goddag. Amen. Jeg tror for det. Amen. Ja. Må meget gerne kontakte os, Jamen, hvis, helt sikkert. hvis jeg noget som helst. Hej, hej. Hej, hej. Jeg håber, finder de to der. De to uartige drenge. Ja. Tak. Farvel.